Hej, jeg vil gerne snakke om logistisk vækst. Og hvis man vil se med i bogen, så kan man kigge på side 178 eller side 179. Og jeg har startet ud med at skrive den logistiske differentialligning op her, som lyder på y-mærke er lige med a gange y gange med parentes stort M minus y, hvor a og m er konstanter, som ikke må være lige med 0. Og den logistiske differentialligning har to løsninger, og den første den ser sådan her ud. F af x er lige med 0, eller f af x er lige med m divideret med 1 plus c gange med e opløftet i minus a gange m gange x. Og det er så det, der hedder den logistiske vækst. Og det interessante ved den logistiske vækst, det er, at den har indlagt noget, der hedder en bæreevne, som fungerer som en slags afdæmpning for grafen. Så når man tegner den først, så kan den godt starte ud med at ligne en eksponentiel funktion, men så begynder kurven så at flade ud igen, fordi der er indlagt den her bæreevne. Og hvis jeg skal tegne det, det tror jeg godt, jeg kan nå her. Så ser det sådan her ud. Og den kan så også komme herop fra, men det er så den her nede, vi tager udgangspunkt i. Og så er det så her, hvor vi har indlagt den her bæreevne. Og som hedder m. Det er det store m fra vores funktion her. Og så er det vigtigt at sige, at vores logistiske vækst, den kan komme uendeligt tæt på m, men den kan aldrig nå m. Ja, og hvis vi så ser lidt på den relative tilvækst, som er y-mærke over y til y, så ser den sådan her ud. Så ser vi, at det er en aftagende lineær funktion. Og det siger simpelthen bare noget om, at hvad væksthastigheden er af for eksempel en trænebestand til et bestemt tidspunkt. Og hvis vi så går videre til væksthastigheden, den er nemlig også meget interessant, som er y-mærke til y, så ser den sådan her ud. Og så det her, det er så et meget interessant punkt. Det er nemlig punktet M, altså bæreevnen. Men det er så det, vi aldrig kan komme ned til, så vi bliver ved med at nærme os her, men vi når aldrig helt derned. Og grunden til, at vi ved, at det her punkt, det hedder M, det er, hvis vi ser på vores første logistiske differentialligning her, så kan vi godt se, at hvis y er lige med m, så vil der stå m minus m, og det er jo det samme som 0. Ganget med a og y, det giver så 0 for det hele. Så det er så derfor, det her punkt, det hedder m. Og så det andet interessante punkt, det heroppe, det er der, hvor væksthastigheden er allerhøjst. Og det er faktisk en halv m. Så vi kan se her, at en tranebestand for eksempel bliver ved med at vokse hurtigere og hurtigere og hurtigere, fordi de bare yngler. Og så når de så til den allerhøjeste væksthastighed. Og så kan det være, at der for eksempel ikke er nok mad længere. Så begynder væksthastigheden lige så stille at aftage. Men altså, bestanden vokser stadig. Den vokser bare langsommere, end den gjorde før. Og hvis vi så ser på vores logistiske vækst herover, så prøver vi at punktet M her, det er jo så den stiplede streg, vi har tegnet. Det er den, vi kommer uendeligt tæt på. Og her, hvor væksthastigheden er højst, det må sådan cirka være her. En halv M. Jeps. Og nu kan vi også lige hurtigt se på, hvad der sker, når x den går mod uendelig.
Så hvis vi ser på vores logistiske vækst her, så har vi det her led e opløftet i minus a gange m gange x. Det skriver vi lige her. Og det kan vi også skrive sådan her. 1 divideret med e opløftet i a gange m gange x. Yes. Og hvis vi så forestiller os, at vores x her, det går mod uendelig, så bliver det her et uendeligt stort tal, hvilket så bliver ganget med de her led, og så også altså hele nævneren til et uendeligt stort tal. Og da der så står 1 for oven, så bliver tallet nærmest altså uendelig lille, når vi sætter det ind i den her. Så har vi jo nærmest kun 1 tilbage, plus et uendeligt lille tal. Så m divideret med 1, det er jo det samme som m. Så ja, der kan vi altså se, at hvis x går mod uendelig, så kommer vi uendelig tæt på m. Og så til sidst, så vil jeg gerne lige sige noget om definitionsmængderne for den logistiske vækst. Og for den første løsning, som lød på f af x er lige med 0, der er definitionsmængden af f bare alle reelle tal. Og hvis vi så ser på løsning nummer 2, f af x lige med m divideret med 1 plus c gange e opløftet minus a gange m gange x, så gælder det, at hvis c er større end eller lige med 0, så er definitionsmængden for f også lige med alle reelle tal. Men hvis c så er mindre end 0, så er der simpelthen 2 mulige intervaller som løsning for definitionsmængden hedder det. Og det kan enten være skriver den lige først. Det er svært at tegne. Eller okay. Jeps. Og der skal x simpelthen være indholdt i begyndelsespunktet af begyndelsesværdien. Det er så det, vi har skrevet her, hvor x enten er større end eller mindre end den naturlige logaritme af minus c divideret med a gange n. Og det var sådan set bare det. Jeg kan ikke finde